Vi er samlet her i dag for at begrave folketingsvalget 2022. Vi har ventet i 4 uger. Med dit væsen har du ødelagt alt, jeg har kært. Gratis slik ødelagt. TikTok ødelagt. Smalltalk ødelagt. Jeg vil bare gerne snakke om landmand søger kærlighed. Eller om Paradise Hotel. Eller måske ikke, for det er godt nok også blevet røvsygt. Findes der noget mere irriterende end en facer? Svaret er nej. Og hvad sker der, når der er valg? Så stiger andelen af facere med 10.000%. Er det skærsilden, eller er det indgangen til Netto? Spørger man sig selv. Og hvis I absolut skal forsøge at lede mig ind i fristelse, kan I så for helvede ikke tilbyde mig et eller andet? Et par nye bryster? En fornuftig og ansvarlig politik? Eller bare nogle bolcher? Der er ikke de der klamme, hengemte bolcher fra kommunalvalget. Jeg vil ikke engang servere dem til menighedsrådet. Af jord er du kommet. Af jord skal du blive. Forhåbentlig de næste 4 år. Amen.